Den kobling, som jeg har imellem de romaner, som jeg skriver, og de værker, som jeg også skaber, det er, at de værker, som jeg skaber, de taler oftest direkte ned i manuskriptet på de bøger, som jeg skriver. Det er en måde for mig at arbejde videre med manuskriptet på. Det er også en måde for mig at arbejde videre med karaktererne på, og nogle gange også at få nogle idéer til, hvad der også skal stå i manuskriptet. Det har ligesom virket som sådan en måde, hvor de begge udvikler på hinanden. Altså så kunsten gør skriften bedre og teksten bedre, og teksten føder ind til de kunstværker, som jeg laver. I min debutroman, der figurerer Louise Bourgeois og hendes kunstværker, de her meget kæmpe store edderkopper, Maman, som der figurerer rundt omkring i hele verden. De figurerer også ganske kort i min debutroman. Og så startede jeg med at lave et linoleumstryk, der skulle ligne en af de her meget store edderkopper. Og der fandt jeg ud af, at det var en ret interessant måde for mig at være i det rum af min bog, og være i det univers, og stadigvæk kunne skabe og tænke på min handling, imens det var, jeg lavede linoleumstrykket, uden at jeg nødvendigvis skulle sidde og være sådan meget stift fokuseret på teksten og på 8. og 10. time i træk. Så var det en måde for mig stadigvæk at være i arbejdsrummet på, bare på en helt anden måde, i en anden form og en anden version af det at arbejde med mit manuskript på. Det var rigtig givende, og det fortsatte jeg med. Så jeg fik lavet en hel del linoleumstryk, mens det var, jeg skrev min bog, Sandhedsserum. Og jeg begyndte også at lave oliemalerier. Det her maleri, som jeg har stående her, det er et oliemaleri. Det hedder Nattens Dronning. Det er det allerførste maleri, jeg lavede, som var koblet direkte ned i manuskriptet og handling på min debutroman. Der er et kapitel i min debutroman, som der hedder Nattens Dronning, så det var helt oplagt. Men lige hvordan det skulle se ud, og ja, hvilke farver der skulle være, det vidste jeg ikke til at starte med. Men det har været en rigtig spændende proces for mig at blive i det rum og blive i den tekst, mens det var, at jeg malede Nattens Dronning. Lad os lade billederne stå lidt, mens jeg lige læser 8 linjer op fra den bog her, som er fra det kapitel, der hedder Nattens Dronning. Passager fra tryllefløjtens første akt trippede dansende rundt om hende. Først lidenskabelige, så smertelige, så insisterende, så rasende, dundrende. Hun gik hen til reolen for at skrue ned. Hun holdt meget af den for sin tid noget ukonventionelle opera, især denne arie med Nattens Dronning. Men her til aften fortærede lyden nærmest hendes sanser. Insisterende, grænsende til lammende. Hun mindede sig selv om at lytte til Maria Callas version af stykket snart. Selvfølgelig kommer jeg også til at arbejde med kunst, mens det er, at jeg nu er ved at planlægge udgivelsen af min næste roman, Palæet. Den er under kærlig behandling lige nu hos mit forlag, og den udkommer i sommeren 2026, så jeg har egentlig okay god tid til at arbejde med kunst, så jeg taler direkte ned i manuskriptet på Palæet. Jeg er faktisk lidt i gang, og for nogle måneder siden, der faldt det endeligt på plads, hvad det er, jeg primært vil beskæftige mig med. Det bliver ikke oliemalerier, og det bliver heller ikke linoleumstryk den her gang. Det kommer til at være noget andet, noget jeg ikke har arbejdet særlig meget med, men jeg glæder mig helt vildt til det. Og jeg glæder mig også til at vise dig, hvad det er, jeg finder på.